Nå, jamen, så prøver vi, som du sagde, hvor den står lodret. Og de kan nå hinanden nærmest i løbet af 3-4 meter der. Hvor den så viser fed wifi nu. Det gjorde den så også før, men nu står de bare rigtig tæt på hinanden. I en lodret stilling. Og så bliver det jo rigtig spændende, hvad den så viser. For sidste gang viste den 2. Og nu viser den... jeg kan næsten ikke vente. Test error. Det vil sige, det er endnu bedre end 2 faktisk. Prøver vi igen. Fordi vi skal jo have et eller andet resultat ud af det. Den skal jo vise et eller andet. For der er jo net på. Kan simpelthen ikke vente, kan vi? Vi kan simpelthen ikke vente. Vi kan gøre sådan med kameraet, vi kan gøre sådan, og vi kan, men jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvad der skal ske. Jeg ved ikke, hvad der skal ske. Fed wifi. Nu skal der måske noget. 20 stykker. Men det er jo fedt i forhold til de der 2. Det er jo fedt. Så skal vi lige se upload også. Jeg husker, at upload var før, men var den ikke på 10 stykker måske? Var den ikke det? 10 stykker måske? Skal vi se, om den kan uploade noget. Det kan være så fedt, hvis den ikke kunne uploade noget som helst. Ja. Kom så. Nå, den fryser. Næsten. Og nu sker der måske noget. 0. Fedt.